Hvis du gerne vil sammenligne flere virksomheders økonomiske og finansielle formåen, så er Orbis stedet at starte. Orbis indeholder virksomheder eller informationer om stort set alle virksomheder på global plan. Måden du kan lave en peer-analyse er ved at gå ind og søge virksomhederne frem. Det gør du ved at starte i Company Name. Til det her eksempel tager vi udgangspunkt i luftfartsindustrien. Vi starter med Deutsche Lufthansa. Søger på virksomheden. Og vi kan se, det er så den første af dem her. Klikker af. Vi kan se, den kommer ned i nederste del af siden under Selected Companies. Næste virksomhed søger vi også frem. Air France KLM. Og markerer dem. De er så også røget ned i anden kategori hernede. Så tager vi SAS med som det sidste. Og vi har nu 3 virksomheder hernede. Klikker på OK. Nu tilbage på startsiden, hvor vi har vores resultatliste med 3 virksomheder her. Går vi herud i højre menuen, vælger Peer Analysis og vælger New Analysis. Der kommer vi så til en tretrins raket, kan man sige her, hvor man skal vælge forskellige informationer og data, man vil have med over. Først har vi nogle variabler her med for eksempel, hvor vi kan vælge, lad os vælge omsætning. Man kan vælge flere. Og klikker på Next. I det næste skal vi vælge årstal. I det her tilfælde kan vi vælge 10 år. Nu tager vi bare 2010 med. Går videre. Og her kan vi så vælge, kan man sige, formater, hvordan vi gerne vil have det skal til at se ud. Vælger nogle tabeller og nogle lavkagediagrammer. Og trykker på Finish. Og vi er nu inde i peer-analyse-delen, hvor vi kan gå ind, sammenligne virksomhederne og ændre, hvad det er, vi vil se. Og det er selvfølgelig også muligt at eksportere de her oplysninger til senere brug.